Så vi har vores hold, der kører rundt i kommunen, de har været nede og besøgt det vandrehjemmet, fordi der er jo venskabsbytræf i disse dage, det startede i går, og en del af dem, der er kommet og skal deltage i træffet, de er blevet induceret på vandrehjemmet. Nu. Camilla Pedersen, du arbejder her på vandrehjemmet. Hvor længe har du været her nu? Jeg har været her fra vi startede den 1. i 6. Den 1. i 6. Ja. Det er jo ikke ret lang tid. Nej. Men jeg kan regne ud, at det så må være jeres første store begivenhed, at der er så mange svenskere her i øjeblikket. Ja, det er korrekt. Vi har mange af dem også især på grund af den nye bro, så vi har mange svenskere. Jeg ved, der er et venskabstræf her i byen. Ja. I øjeblikket, og det skulle køre fra den 17. til den 21. Ja. Ved du, hvor mange I har indkvarteret af de svenske gæster her på vandrehjemmet? De svenske gæster ved jeg ikke præcis antal, men vi har 150 gæster i øjeblikket. 150 gæster? 150 fra Polen, Sverige og Tyskland. Det var godt nok mange.